velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag der kommer jeg til at lave en makeup tutorial, men der kommer også til at lave en giveaway, og det er så fordi den er... hvad fuck? Det er fordi, den er betalt og sponsoreret af Sephora. Hvilket jeg er mega glad for, fordi jeg elsker Sephora, og det har også bare givet mig mulighed for at lave en kæmpe giveaway til jer. Så det bliver mega nice, så i dag kommer jeg til at lave et jule-makeup look, som bliver lidt anderledes. Det bliver noget brun og noget sølv, i stedet for sådan det typiske røde og guld. Og i slutningen af videoen kommer jeg til at snakke lidt om noget giveaway, som var noget af det, jeg lige viste jer. Der er også noget mere, så det bliver sådan, der bliver et par forskellige vinder. Jeg synes, vi skal komme i gang med makeup looket, og så kan vi snakke om giveawayen i slutningen af videoen. Den palette, jeg kommer til at bruge i dag, den er fra Kat Von D. Nu kommer den sikkert ud af fokus, men det er den, der hedder Saint and Sinner Palette. Og den er mega nice. Og hvis jeg har en lille smule halvlukkede øjne, så er det altså fordi det lys, jeg har, er mega lyst. Så det er meget svært at holde øjnene åbne. Jeg starter i hvert fald lige med den, der hedder Amen. Og den tager jeg bare ud over hele mit øjenlåg. Egentlig bare for at lægge en base, for at gøre det nemmere at arbejde med senere hen. Nu tager jeg Revelation, og det er altså fordi, at jeg no surprise vil lave et Halo Smoky Eye. Og jeg ved godt, jeg laver det her fucking tit. Men i dag vil jeg prøve at lege med lidt glimmer også, så jeg skal nok love, at det bliver lidt anderledes. Men det betyder altså, at den bare skal i sådan inderste og yderste del af øjet. Jeg tror lige hurtigt, at jeg prøver at gøre min børste våd, fordi at... Hvis I kan se det på kameraet, så har Revelation, den har lidt guldglimmer i sig, men jeg synes slet ikke, det kommer til udtryk lige nu. Det kan være, at vi har brug for at gøre børsten våd først. Okay, så prøver vi igen. Okay, den blev så også lige meget mørkere nu. Det var det meget rart. Ja, okay, nu sker der lidt. Det var det fandme rart. Okay, jeg skal selvfølgelig have noget sølv ind i midten af øjenlåget, men jeg vil også godt lige have blendet sådan min crease ud, så vi ikke har de der mega hårde kanter. Så jeg tager faktisk en palette fra NARS, som ser sådan her ud, og så tager jeg farven, der er i midten på anden øverste række. Og det tager jeg på en fluffy børste, så jeg kan begynde at placere den i min crease, og stille og roligt blende den anden farve ud, som er fra Kat Von D paletten. Nu går jeg tilbage med den børste, vi brugte tidligere til at placere den mørkebrune øjenskygge, og så går jeg egentlig bare tilbage og sådan toucher op, fordi nu er den blevet sådan ret udvisket, efter vi er gået ind og blendet. Okay, nu synes jeg, vi har blendet længe nok, så nu skal vi have den sølv ind i midten, og så kan vi prøve at blende det igen bagefter og sådan noget. Det er sådan Smoky Eye, eller Halo Smoky Eye handler meget om, det er bare og blende og blende og blende og gå tilbage og touche op hele tiden. Til den sølv, der kommer jeg til at bruge den øjenskygge, der hedder Absolution i Saint and Sinner paletten fra Kat Von D, og jeg kommer selvfølgelig til at gøre min børste våd, og jeg kommer til at bruge en flad øjenskyggebørste. Ofte med glimmerøjenskygger er det bedst at bruge en flad børste. Here we go. Please være pigmenteret. Yes. Fuck, den er flot. Damn, honey bunny. Efter jeg har placeret den sølv i midten, som næsten ser mere guld ud på kameraet, det ser faktisk ret sjovt ud, så vil jeg gå tilbage med den mørkebrune og lige sådan touch up, fordi at den er sådan forsvundet lidt hist og pist. Jeg prøver lige at tage en lille smule af Heaven ovenpå, bare lige for at se, om det vil blive mere sølv. Nu går jeg ind med en øjenskygge, jeg slet ikke kan udtale navnet på. Martyr vil det nok hedde på dansk, men Martyr eller sådan noget, I don't know. På en lidt spids, fluffy børste, fordi nu vil jeg virkelig sådan have defineret min crease lidt mere, og den her brune øjenskygge er lidt mere varm end den anden, vi brugte i creasen, og jeg synes godt, det kan sådan tåle lidt mere varme, det her look. Nu kommer vi til det sjove, fordi vi skal til at lege med glimmer. Og jeg vil bruge sådan en glimmer, der ser sådan her ud. Så der er sådan et lyserød i, så det kan godt være, at jeg måske kommer til at putte noget lyserød i min indre øjenkrog, eller hvad film det hedder, for lige sådan at binde det sammen. Men det tager vi til den tid. Nu skal vi i hvert fald have noget glimmer på, og den måde jeg lægger det på er at bruge, øjenvippelim. Og så tager jeg bare en meget tynd pincet. Jeg tager den her pincet, som jeg har lige her, og så er det ellers bare derudad. Og jeg kommer til at placere det sådan i midten af øjenlåget, der hvor den sølv er.
Okay, som I kan se, har jeg fået lavet det ene øje nu, så der er bare et øje tilbage. Okay, nu har jeg fået glimmer på begge øjenlåg. Jeg ved ikke, om I kan se det, det håber jeg. Så nu vil jeg lige lave resten af ansigtet, og så skal vi faktisk også have glimmer nedenunder øjnene. Til foundation, der gør jeg ind med en blanding af de her to, som er fra NARS, og det der Sheer Glow Foundation. Det her er i farven Punjab, og det her er i farven Ceylon, tror jeg den hedder. Så jeg mixer lidt dem, fordi den her er lige en tand for mørk. Inden jeg lige sætter mit ansigt med puder, vil jeg gå ind med min Hoola Contour Stick, så jeg kan konturere mit ansigt. Så går jeg lige ind og sætter hele mit ansigt med puder, inklusive concealer og alt det der fis. Til mine kinder, der går jeg ind med en blanding af Hoola Light og Coralista, som begge to er fra Benefit. Til highlight, der går jeg ind med en af Becca's nyere paletter. Og det skal nok blive spændende. Og jeg kommer nok til at bruge en blanding af den der og den der. Nu kan vi gå tilbage til øjnene, fordi jeg vil godt have noget lysrødt ind i den indre krog her. Og så ved jeg ikke lige, hvad vi skal gøre nedenunder. Det finder vi lige ud af. Men jeg tager i hvert fald den farve, der hedder Rapture. Jeg tror faktisk, vi skal gøre børsten våd også her. Til under øjnene, der går jeg ind med Sacred Heart. Jeg kunne muligvis godt tænke mig at prøve at lege lidt med Rosary, men jeg tror, at nu starter vi lige stille og roligt ud, så vi tager lige Sacred Heart først. Jeg tror, det sidste, vi lige gør, er at tage Revelation igen på sådan en spids, jeg kalder det altså crease børste, og så tager jeg den i den yderste del af det nederste, eller det, hvad for kalder man det? Under øjnene. Bare for lige at sådan binde det sammen. Og så var min plan egentlig at tage glimmer under øjnene også, og det tror jeg egentlig stadig, jeg vil holde mig til, bare fordi at vi har lyst til at være ekstra i dag. Nu vil jeg gå ind og bukke mine øjenvipper, og så vil jeg altså tage noget mascara på, så vi kan gøre klar til falske øjenvipper. Okay, det jeg vil gøre nu er at gå ind med falske øjenvipper, og dem jeg bruger er fra Velour Lashes. Så fik jeg endelig øjenvipper på, så nu har jeg lige tænkt mig at ordne min bryn. Når jeg har ordnet min bryn, så vender jeg lige tilbage. I har set mig ordne min bryn 1000 gange, så jeg tænker ikke, at jeg behøver at vise det endnu en gang. Til læberne, der har jeg tænkt mig at bruge den her fra Too Faced, der hedder Melted Matte, og den er i farven Cool Girl. Okay, så blev jeg færdig med make-up-looket. Jeg er selv rimelig tilfreds. Jeg synes, det var en udfordring med øjenvipperne og glimmeret og sådan noget. Og mine øjenbryn blev ikke lige som jeg ville have det, men jeg er stadig sådan meget tilfreds. Også fordi det var altid sjovt at eksperimentere lidt med noget anderledes make-up og sådan noget. Men vi har selvfølgelig også noget andet, vi skal snakke om, og det er giveawayen. Okay, så jeg har endnu ikke opdelt gaverne endnu, men konkurrencen kommer til at foregå på Instagram. På min Instagram, som jeg selvfølgelig kommer til at skrive mit navn på et eller andet sted her i videoen. Men det første, man kan vinde, det er sådan en sovemaske, der er mega cute. Og så kan du vinde sådan en her make-up punkt, som også er fra Sephora. Næste ting, det er sådan et sæt til dine hænder. Der er en håndcreme og alt muligt fisk. Der er også sådan en håndmaske og sådan noget. Så kan du også vinde sådan en, den hedder Sephora Color Wonderland. Der er en stor palette. Kan du vise jer det? Den ser sådan her ud i hvert fald. Så kan I vinde den her, som er en slags piñata. Jeg mener, der er 10 overraskelser indeni. Og der står så også her sådan, hvordan I lige gør, og den. Næste ting er noget skincare fra Skin Food, og det er sådan en knallert faktisk, det er mega nice. Og så mener jeg, at der er 3 sådan skincare produkter indeni. Næste ting er fra Too Cool for School, og det er altså det her. Hvad hedder det overhovedet? Holiday Essential Cracker. Til hvem end der vinder den her, virkelig glæder dig, fordi at Too Cool for Schools produkter er bare fucking gode, og jeg bruger selv den her. Jeg har haft deres mousse med i min morgenrutine, hvis I kan se den, eller hvis I har set den, hedder den. Og det er bare virkelig gode produkter. Næste ting er fra NARS, og det hedder NARS Love Triangle, hvor der er, jeg ved faktisk ikke om det er en highlighter, eller om det er
Det er en blush. En blush og en læbestift er der med i, som I kan se her på bagsiden. Næste ting er noget for Benefit, og det er egentlig en læbestift, hvor du skal bruge en børste til. Selvfølgelig, det er jo ikke sådan en. Men den hedder The Real Red On Sexy Matte Lip Color. Næste ting er også fra Sephora og hedder Winter Queen palet, og den ser sådan her ud. Jeg vil egentlig super gerne åbne den, men jeg har ikke lyst til sådan der at ødelægge emballagen, men I kan se farverne der bagpå. Og sidste ting er en stor pakkekalender. Jeg synes, det er mega nice, og der er altså 24 gaver her i. Så jeg mener, altså, jeg har i hvert fald nok tænkt mig at gøre det her til en separat gave, eller en separat vinder, eller hvad man siger. Så det var altså alt for mig i dag. Hvis I vil deltage i den der giveaway, skal I bare hoppe over på min Instagram. Der kommer der til at stå regler og den. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I ser med. Jeg håber virkelig, I fik noget inspiration fra det her makeup look, eller bare sådan ned og se med. Jeg synes i hvert fald, det var ret sjovt at lave. Så igen, tusind tak, fordi I ser med, og indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hey!